Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Klokken er lige nu omkring 8 om morgenen. Jeg lige sidder og spiser lidt morgenmad efter at have luftet Max, og vi skal til ud af døren her lige om et øjeblik. Hvordan skal jeg på arbejde, og jeg skal have foretaget sådan noget scanningshalløj af mit hjerte og have lavet nogle blodprøver og sådan noget, fordi jeg har sådan døjet lidt med sådan små jag, og vi skal lige finde ud af, om det bare er stress, eller om det skyldes et eller andet, der ikke skal være der. Men altså, jeg tænker bare, det er stress, så mundt over, det er så slemt. Så der cykler jeg hen lige om lidt, og så tænker jeg, at jeg tager med til træning, og skal vi hygge i dag, og det bliver bare pizzeklassen. Right, honey? Mhm. Nu skal jeg bare lige tage mig sammen til at gå ud af døren og cykle 5 km. Ej, jeg havde lige glemt, at jeg havde makeup på. Jo. Og det, venner, det forløb jo forholdsvis smertefrit, selvom jeg hader at få taget blod på os, som ikke lidt hader det. Det lykkedes, og jeg fandt faktisk også herhen, helt uden GPS, og det er min indre fynbo, altså rigtig stolt over. Nu handler det så bare om at finde den nærmeste fitness world, og for det skal være løgn, så tror jeg også godt, at jeg kan finde ud af det uden GPS. Skal vi ikke prøve? Jamen altså, jeg er god i dag, venner. Very proud fynbo. Skål for en forhåbentlig rigtig god træning, og for at finde rundt i København uden GPS. Det er muligvis en smule optimistisk at begynde at vlogge på Vesterbrogade, hvor der kører vildt mange biler, men jeg håber virkelig, I kan høre mig. Jeg er blevet færdig med træning. Jeg fik filmet så meget af den, jeg kunne. Nu kommer der lige på listen. Men til sidst begyndte der at komme så mange mennesker, at jeg ikke sådan, synes, det var okay. Altså, hvis folk ikke vil være med på kamera, så skal de heller ikke. Men nu er jeg som sagt færdig, og jeg har lige været inde på apoteket for at hente noget medicin. Og nu kunne jeg se, at der lå en Flying Tiger sådan lige heromme. Så jeg tænker lige, at jeg smutter ind og ser, om ikke de har sådan en mappe, sådan et ringbind. Hedder det det? Fordi det kunne jeg rigtig godt bruge. Ja, vi kigger. Det er eddermame en kæmpe Flying Tiger, og jeg tror, jeg skal være rigtig glad for, at jeg er på Low Bite Challenge, for ellers havde jeg købt det. Det kribler i mine købeglade fingre, men indtil videre køber jeg kun ting, jeg faktisk havde planlagt. Lad os forestille det den stil, ikke? Home sweet home. Jeg nåede kun at blive semi-gennemblødt af de 5 km, jeg skulle cykle. Det havde jeg det meget hårdt over, jeg er ikke så god til at cykle. Men jeg er hjemme, og jeg skal alligevel gå med min hund hjem lidt, så om jeg blev gennemblødt eller ej, det kan jo sådan set være ligegyldigt, for jeg skal nok blive det, uanset hvad. Men jeg var som sagt i 10'eren. Jeg fandt ikke nogen mapper, men jeg var til gengæld god, fordi hold nu op, og var der mange ting, jeg havde lyst til at kyle ned i den kø der. Men jeg købte kun ting, jeg skulle bruge. Hey! Det kan godt være, jeg ikke fandt mapper, men jeg fandt plastiklommer. Så dem købte jeg 40 af i det hele, for så har man. Så købte jeg 3 fødselsdagskort, fordi Futter har fødselsdag inden længe, i næste uge faktisk. Min lillebror har fødselsdag i den her måned også, så ham skal jeg have sendt en gave til. Og så har min anden lillebror også fødselsdag inden for en overskuelig fremtid, og ham skal jeg også have sendt en gave til. Så de er købt, og apropos gave, købte jeg også en del af min ældste lillebrors fødselsdagsgave. Og jeg har jo gjort det, at jeg i den her challenge, jeg kører, som jeg ikke laver andet end at snakke om, har sat et maksbeløb på, hvor mange penge jeg må bruge per gave. Så det holder jeg sådan lidt styr på, og når jeg så har brugt det beløb, så er det bare ærgerligt. Min specialty er jo lidt det her med at samle en boks med ting, der får mig til at tænke på den person, der nu skal have gaven. Og det gør Dart altså med Benjamin, fordi han... Det lyder lidt voldsomt, men dengang vi var børn, der havde han det med at skyde dartpil i foden på mig, fordi mine forældre syntes, det var en rigtig god idé, i stedet for lige at hænge dartskiven op, så bare lad den ligge på jorden. Det får han at vide af mig til enhver given lejlighed, så jeg tænkte, at det kunne være sjovt at give ham sådan et magnetisk dartspil fra tieren. Men det er ikke det, jeg købte. Jeg tror faktisk, det var det. Og nu vil jeg smutte ud med min hund i regnvejret, og så skal jeg have noget mad, for jeg er hungry. Se, han vil gerne have sin mors opmærksomhed hernede. Hallo! Lige nu er jeg mig selv virkelig taknemmelig for, at jeg meal prepped i går og bare lige skal varme min mad i dag. Kæmpe lifehack. Åh, men altså, det er jo decideret smukt, det her, venner. Homemade pokeball. Olli, olli, go home.
prøv lige at se, hvad postmand Per kom ind med, mens jeg sad og spiste. Altså, det er da perfekt, hva'? Jeg har fået en goodiebox tilsendt i forbindelse med deres nye kampagne. Og hvis man ikke kender til goodiebox, så er det sådan en abonnementstjeneste, hvor man hver måned får tilsendt sådan en goodiebox her. Det giver du 199 kroner for, og hver boks har en værdi på minimum 650. Så sender de sådan en 5-7 forskellige produkter med, så du kan få lov til at teste lidt, hvad der virker for dig. De sender sådan nogle lidt mindre størrelser. Som sagt, så kører de lige nu den her non-apology-kampagne, hvor I faktisk har mulighed for at spare 50% på jeres første boks, hvis I bruger linket ned i min beskrivelse. Og den her non-apology mission går ud på det her med, at vi skal sætte fokus på ikke at føle os så skyldige, os kvinder, for det er faktisk desværre sådan, at 83% af alle kvinder ofte føler skyld i livet, og der er 0% af alle kvinder, der burde føle skyld. Og det kan være alt lige fra, at man føler sig skyldig over ikke at være god nok, eller skammer sig over ikke at leve op til de forventninger, man føler, at ens omverden har til en. Det skal vi simpelthen ikke føle skyld over. Vi skal gøre det, der gør os glade. Vi skal gøre det, vi synes er det rigtige. Og der er ingen skam i at ville forkæle sig selv en lille smule. Og derfor så synes jeg, at Goodiebox er helt genialt. Og nu til produkterne, som jeg har glædet mig herre meget til. Det første, jeg lige får øje på, det er denne her fra Trombor. Og jeg elsker Trombor. Mega lækkert mærke. Og så vidt jeg kan se, så er det sådan en face roller. Yes, det var det, kan jeg se. Ej, lækkert. Udover den her boks, så har de også sendt sådan en lille pjæse med, hvor der står på ord omkring de produkter, der er i boksen. Og det er skidesmart, hvis man som mig nogle gange godt kan være lidt en hat til at fat beauty. Men den her roller fra Trombor er altså sådan en, sådan, som man for det meste opbevarer kold, så den er sådan dejlig kølig. Jeg har nemlig haft en lignende før, fordi jeg har tendens til at få sådan meget puffy øjne. Jeg hæver meget i ansigtet, når jeg er træt eller hvis jeg er stresset. Og det kan sådan en roller her altså være med til at reducere. Og så kan den være med til sådan at øge ens blodcirkulation. Og det kan gøre huden mere elastisk, og det vil vi gerne have. Især når vi er oppe i alderen som mig. Ej, genialt. Den glæder mig virkelig til at tage i brug. Nå, hvad har vi ellers? Den her, den ser spændende ud. Hårserum. Ah, perfekt. Den er fra et mærke, der hedder Luxless. Og den skulle altså hjælpe med at glatte håret og give det sådan lidt shine. Hvilket jo lyder helt perfekt, fordi mit hår lyder godt nok her i vintermånederne. Og så skulle det altså være med til at modvirke det her krusen. Mange af os måske godt kan opleve i vores hår, så er det her om vinteren. Hvad har vi her? Det ser spændende ud. Det er også en form for serum, kan jeg se. Det er altså sådan en virkelig hydrerende en med hyaluronsyre, mener jeg det hedder. Og det skulle også kunne være med til ligesom at gå ind og mindske fine linjer i huden, som man jo begynder at få, når man nærmer sig de 27. What do we have here? Botanical Lemon Superfood All-in-One Rescue Butter. Lyder fancy. Når din hud er kedelig og træt og har brug for et seriøst boost. Det lyder som min hud 24/7. Den skulle altså efterlade huden sådan lidt glattere og mere ensartet, hvilket lyder rigtig dejligt i mine ører, fordi jeg har sådan en meget ujævn hudtone, både fordi jeg ofte bliver sådan lidt rød forskellige steder, og så er det bare lidt som om, at min hudfarve skifter alt efter, hvor i ansigtet man kigger. Åh. Den er blød. Hvad har vi her? Vi har en Purifying Cleansing Foam. Tada! Lige præcis den her cleansing foam fra Bioderma. Skulle kunne være med til at mindske talg, som er noget, jeg døjer ret meget med faktisk. Især sådan i panden. Det er sådan nogle små knupper, der bare er mega irriterende. Det er ikke bumser eller noget, men det er bare træls. Og så har den også en antibakteriel virkning. Den er allergitestet og skulle generelt bare være ret mild mod huden. Og så skulle den også kunne bruges som barbercreme, skriver de. Så multifunktionalitet. Am I right? Og det sidste er en creme fra Clinique. Det er sådan en gel-creme-agtig, som virkelig skulle gå ind og fugte. Ens hud skulle altså være hydreret i hele 72 timer, efter man har brugt den, fordi den indeholder nogle bestemte lipider. Den lyder som en creme, der godt kunne give et meget tiltrængt og rigtig fint glow i min vintertrætte hud. Spændende! Det glæder jeg mig til at prøve, og det kan være, at jeg skal holde sådan en lille treat yourself evening eller eftermiddag, alt efter hvornår jeg bliver færdig med at arbejde. Jeg vil sige tusind tak til Goodiebox, og husk jer på, at I kan klikke på linket ned i beskrivelsesboksen, hvis I har lyst til at prøve deres produkter af og spare 50% på første år. Nå, venner, jeg praktiserer fortsat selvforkælelse her, og en del af det er at male i malebog, fordi det elsker jeg. Vi har siddet og set lidt fjernsyn, det gør vi sådan set stadigvæk, nu har Futte lige sat
Løvens Hule på, for det er hans favorite, og jeg sidder her hyggeligt tøj og maler Dauda, fordi jeg forstår alligevel ikke alle de der tal. Ej, jeg beklager altså det der flikker, men det er vores fjernsyn. Der er ikke nok at vide. Jeg elsker de aftener, hvor jeg lige har mulighed for sådan lige at ligge i sengen og se et afsnit eller andet, man sammen derovre går i bad. Og i dag, der var det i selskab med popcorn, hvilket jo faktisk bare gør det helt endnu bedre. Og tænker det her, det bliver slutningen på vloggen, så håber jeg, at I har nyttet sig med. Hvis I har set med ind til nu, så gå ned og skrive boks ned i kommentarfeltet, og så håber jeg, at I har lyst til at give den her video et like, hvis I kunne lide den. Og hvis I ikke allerede abonnerer til min kanal, så vil jeg også blive virkelig glad, hvis I gad at gøre det. Og så håber jeg ellers bare, at vi ses i min næste video meget snart igen. Hej!